i dag til dem er et foredrag uden symboler. De og jeg lever en meget mærkelig tid. Måske den mærkeligste tid i hele vort kosmiske kredsløb. Vi lever eller oplever netop nu et meget stort kosmisk mellemakt. Vi er imellem to store epoker. Hvis man forestiller sig livet som et meget stort drama i tre akter, så vil jeg udtrykke det på den måde, at bag os har vi nu de to akter. Foran os det tredje og det sidste akt, før vi når det mål, som er vores nuværende udviklingsbestemmelse. For at forstå, hvad jeg mener, må jeg naturligvis gå tilbage til første akt. Første akt begynder med, at vi simpelthen træder ud af det egentlige dyrerige. Vi står herover for en verden, hvor vi møder os selv i skikkelser. Man har en lille anelse om, når vreden er over en. Det kan ske, tror jeg ikke om dem, at de har meget med vrede at gøre, men de møder det jo dog af og til. Og når vreden, det ubeherskede sind, er over et menneske, så møder man en hilsen fra en verden, som engang var. Denne verden repræsenteres af mennesker, som vi i dag kalder neandertalere, Piltdown-mand, Peking-mand, en helt lang række af skikkelser, som vi har rekonstrueret igennem fossile fund. Vi har fundet disse skikkelser. Man taler stadigvæk om, at vi mangler det sidste led mellem det egentlige dyrerige og os selv. Men kosmisk set er dette meget ligegyldigt. For vi står i neandertaleren og Cro-Magnon-manden i hvert tilfælde over for mennesket i sin begyndelse. Det er ikke et menneske, som vi vil acceptere det. Det er et menneske, som er kommet fra en verden, der var behersket af kosmisk automatik. Og dette er meget vigtigt. Det er noget, de aldrig må glemme. Jeg vil endnu en gang, som jeg har gjort det de andre år, indskærpe for dem, at jeg betragter hver og en af dem, som er til stede her, som en lærer i kosmologi. Hvorfor? Fordi den interesse, som har ført dem herhen, denne interesse vil uundgåeligt udvikle i deres sind en evne til at forstå livet på en sådan måde, at mennesker vil komme og stille dem spørgsmål. Og der står vi over for det væsentligste. For at kunne hjælpe andre mennesker til åndelig klarhed, må man have åndelig klarhed i sine egne tanker. Jeg har hørt så meget tale om ånd i mit liv, at jeg hændelsesvis er blevet meget chokeret. Naturligvis kan man tale om åndelige tilstand på basis af ren følelse. Men det virker meget ofte præcis som om et sådan menneske har koblet hjernen fra og lader munden løbe. Og selvom det naturligvis kan være smukt, så kan det jo også være temmelig farligt. Og derfor beder jeg dem altid tænke på, at en lærers opgave, det er at udtrykke sig klart. Og for at han skal kunne gøre det, må han bruge sin tid til at skabe sig klarhed i sine egne tanker. Og med den vision af livet, som jeg gerne vil vise dem i dag, om den gælder det, at den er et resultat af tankeklarhed, og den vil kunne hjælpe mange mennesker, fordi den giver et overblik, som vi alle behøver i en tid, hvor alting skæres op i små detaljer, og hvor det små,
det næsten perspektivløse, helt har erobret magten over det store perspektiv. De vil netop se, at i junglen hersker der en ren moral. Om man kan lide den eller ej, er ikke det afgørende. Der hersker en ren moral, nemlig magten. Den stærkeres ret over den svage. Det er en uomdiskutabel ret. I denne zone, ingen anfægter den, alle bøjer sig for den. Dyret lever på sine instinkter, som bare vil sige kosmisk automatik, eller talentkerner, hvis inderste kraft er intuition. Instinkt er udelukkende intuition overført til vor verden. Intuition er fuldkommenhed, og der hvor instinkterne i dyret hersker, hersker de også fuldkommen. De ser, kan se, i hvert fald på billeder, technicolor, der kan de se for eksempel en leopard ligge på en svær stamme. Solen skinner ned igennem bladhanget. Ingen kan se leoparden. Den er et med naturen. Går vi til vores egne breddegrader, vil jeg tro, at en eller anden af dem har været lige ved at træde på en hare, en fasan eller en lille agerhøne, som først raser op i det øjeblik, de er lige ved at træde på den. De har ikke kunnet se den, for den går i et med naturen. Camouflagesystemet er jo netop det store beskyttelsessystem i dyreriget. Og de vil se, at det er dyrerigets forlængelse, vi møder, når vi møder soldater med hjelmen fuld af løvgrene og mærkværdigheder for at fortælle en undrende omverden, at han ikke eksisterer præcis som haren og præcis som agerhønen. Når vi malede vores ting under besættelsen i disse triste farver med disse sorte og grønne og grå pletter, vi gjorde, var det jo netop et kopieringssystem af noget, som i forvejen var skabt, og som var genialt, og som refererede til dette noget, som hedder selve dyreriet. Men det er jo ikke dyreriet, der optager os. Det, der optager os, er menneskets udvandring af dyreriet, for der begynder det menneskelige dramas første akt, der træder mennesket ind på scenen, som hvad? Som et væsen, der i modsætning til selve dyret nu kan skelne mellem sig selv og tingene omkring sig selv. Det ser denne fænomenverden, og båret af sit instinkt, som det er, så falder det ikke for fristelsen til at tro, at denne fysiske fænomenverden er den eneste. Tværtimod, den har, denne væsen har indbygget i sig en evne til at skelne, ja, se i mange tilfælde, en psykisk fænomenverden bag den fysiske. Vi møder dette psykiske element hos dyret. Et studie af dyret viser os, at mange dyr er overordentligt stærkt i forbindelse med den åndelige verden. Man ved, at når døden skal komme til et hus, at mange hunde trækker sig hylende tilbage i krogen, ser hårene stå ud fra dem. De er ganske tydeligt bange, for de står over for noget, de ikke kan begribe. Det er klart, når et rum pludselig fyldes af mennesker, der kommer for at hente et menneske, som nu skal forlade dette plan. Mennesker, som hunden ikke kan bide i. Og mennesker, hvis åndelige vibrationer er så stærke, at dyret er fuldstændig lammet, så er det klart, at angsten er over det. Det samme kan gælde katte, men det gælder i virkeligheden alle mere fremskridende dyr. De har denne psykiske sans, og det primitive jordiske menneske har det også, og benytter sig i udpræget grad af det. Der er en ting, som de skal vide her som forsker, som de selv kan efterspore, og det er, at begrebet bevægelse, som vi vil komme til senere, altid er livets fornemste kendetegn. Og de har aldrig set en lille fugl komme for at tage et stykke brød, uden at den holder øje med sine omgivelser. Og den mindste bevægelse, og fuglen flyver, fordi bevægelsen, et raslende blad, noget andet, der rører sig,
giver lyd fra sig, bevæger sig, kan være en fjende. Og hvis nogen af dem har været spejderdrenge og spejderpiger, det er jo tænkeligt. Jeg husker i hvert tilfælde, når jeg var ude med mine drenge, og vi nåede aften og slog lejr, og sådan et par småfyre blev sat, for det var jo noget meget stort. Det var jo ikke drenge, det må de endelig huske på. Det var små mænd. Og disse små mænd skulle jo stå vagt. Men dem, som stod vagt der omkring kl. 12, de kom næsten altid styrten ind og sagde, at der stod nogen bag ved træet. Og så var det i virkeligheden bare at få puttet dem ned i en sovepose, inden tænderne klaprede for meget. For se, at de havde bevægelsen, de så noget, og små som de nu er, var deres åndelige skabeevne voldsomt stærk, så jeg var jo ganske klar over, at det var noget meget forfærdeligt, der stod bag de træer. Men sådan ligger det dybt inde i dyret. Og der vil de så se, at mennesket, som opstår, det er et menneske, som automatisk, gennem sin kosmiske automatik, er forbundet med det egentlige dyrerige. Og derfor er et angstvæsen, et angstmenneske. Det er angst for tordenen og lynene. Det er angst for stormene, floderne. Det er angst for alt, hvad der omgiver det af. De skal endelig ikke forestille dem nogen drøm om at vende tilbage til naturen og fare op og ned af træstammerne og have det hyggeligt. Det er sådan noget, man kan læse i tegneserier, men det har intet med virkeligheden at gøre. Fortidsmennesket var et angstmenneske, jaget af sin første opvågnende erkendelse af livet omkring det. Dette liv, som det forstod, var regeret af magt. Regeret af vældige væsener, som havde magt. Hvis de selv står og lytter til en torden og ser lynene, så vil de se, at der findes ingen bedre billeddannelse af denne oplevelse end en vogn, der kommer rasende frem over himmelvælvingene, og gnisterne, der slår ud fra hjulene, det er lyn. Og så dette alle tiders hemmelige våben, og have en hammer. Kaste den. Den rammer sit mål, den dræber, og den vender tilbage til hånden. Hvilken moderne krigsherre vil ikke gerne have en sådan hammer? De vil se, at det er drømmen om magten. Men de vil også se, at disse væsener var ikke lykkelige. De vil se, at de købte sig disse frygtelige guders venskaber igennem blodige ofringer. De vil lægge mærke til, at hele udviklingen der var og er fremdeles, fordi det eksisterer på millioner af kloder i universet stadigvæk, var en religion, hvor magten den herskede, og hvor væsenet var angst. Men de vil så se, at inden for dette første aktsområde, der udspillede sig en udviklingsproces, hvor disse raser og stammer, som vi i dag kender, opstod. Mennesket blev ikke skabt sådan som. Mange mennesker bogstaveligt talt opfatter det. Mennesket har udviklet sig ud af en lang række abelignende former og er kommet til syne på forskellige steder på jorden, ikke samtidigt, men nogenlunde inden for samme epoke, og de har altså været af forskellige art. Og det er disse forskellige arter, der stadigvæk sætter sit mærke på os. Men inden for dette første akt, der havde vi menneskeheden som en nebulose, som lysende punkter forskellige steder på jorden, som ting, der engang skulle fortætte sig og blive til en enhed. Men på det tidspunkt var det hele tågeagtigt, men ingen af disse stammer har nogensinde levet uden religion. Alt, hvad man kan efterforske, røber, at de har accepteret, at der var en åndelig verden, men det var en åndelig verden, de var redde for. I slutningen af første akt indtræder der noget meget ejendommeligt. Vi har i første akt den rene, uintellektuelle sfære. Mennesket er endnu kun på et trin, hvor det kan begynde at give tingene navn og begynde at skabe det første sprog, begynde at skabe de første elementære skrifttegn. Det er et væsen, som set fra vor verden repræsenterer den rene, uintellektuelle tilstand.
Men denne tilstand har en fordel, og det ser vi i anden akt. For der ser vi, hvordan mennesket undertrykket af denne blodige magtmoral, som netop der, i begyndelsen af anden akt, blev intellektualiseret, fik sin første ordform, en ordform, som eksisterer den dag i dag, ordformen øje for øje og tand for tand. De vil altså se, at det er det, vi kalder jungle moralen, og mange mennesker tror, at denne moral er udlevet og er borte fra menneskeheden. Ingen illusion kan være større. Men de vil se, at inden for andet akts område, der sker der noget uhyre væsentligt. Presset af disse mange lidelser, for kvindens vedkommende af fødsler under brutale forhold, af voldtægt, af alt det, som finder sted i en verden, hvor det seksuelle liv slet ikke har anden bestemmelse, så at sige, en rå lyst og artens opretholdelse. Der ser vi, hvordan summen af lidelser har nået et punkt, hvor længslen efter modsætningen begynder at gøre sig gældende. De må altid, når de tænker på mennesket, tænke på den samlede menneskehed. De må tænke på et levende væsen inden fra vis inderste verden, der begynder at komme et stedse mere og mere pinefuldt skrig efter hjælp. Og denne hjælp kom. Vi har set de lysende repræsentanter for denne nye kosmiske epoke. En ny verdens impuls vældige lys fejede hen over kontinenterne og befrugtede sjæle, som opstod og forkyndte en helt ny moral. Lao Tse, en Kung Fu Tse, en Krishna, en Jesus af Nazareth, først en Buddha og efter Jesus en Muhammed. Alle var de præget af dette nye lys. Alle forkyndte de renest af dem, Jesus af Nazareth, en helt ny moral. Der står skrevet øje for øje og tand for tand. Men jeg siger eder, I skal vende den højre kind til, når I bliver slået på den venstre. I skal tilgive, ikke 7 gange, men 7 gange 7 sinds 20, hvilket vil sige, I skal tilgive, altid tilgive, uafbrudt tilgive. Men værre endnu. Han siger til en verden af mennesker, som nærmest må sammenlignes med dyre unger, der lige er i færd med at få det første svage øjne. Han siger til dem, som er iklædt panser og blade, I skal elske dem, der hader og forfølger jer. Denne sætning hører man ikke så meget om, men det er kristendommens inderste, væsentligste og hårdeste bud. For det er kun i forholdet til dem, der hader og forfølger os, at vi stilles over for den største afprøvning af vor egen sjæl, hvor meget vi der magter, og hvor lidt vi magter. Men vi ser, at i denne verden er der stadigvæk en vældig hjælp stillet til rådighed for mennesket. Dyret havde sin rene moral. Hvis de forestiller dem dyrets bevidsthed, vil de se de mentale energier komme og gå igennem ubrudt. Der er endnu ikke indbygget nogen hæmning for disse energier. Tænk dem om løven. Man har det så vidunderligt i en lille film om tyren Ferdinand. Jeg ved ikke, hvor mange af dem, der har set den, men den plukker en blomst, der sidder under et træ og ser på den. Den har meget lidt lyst til at gå i manegen. Og da den endelig kommer ind til tyrefægteren, så sætter den sig også ned og undrende betragter. Det er jo ikke just sådan en tyr, man regner med at se ved en tyrefægtning. Denne lille film, som er så morsom, og jeg tror, mange af dem har set den, den rummer et meget dybt budskab. Men de kan nok forstå, at løven, den kan ikke umiddelbart, før den springer på samvittighedskvaler. Så bliver der ingen middag. Og efter den har sprunget,
kan den heller ikke få samvittighedskvaler, for de ville lede til mavesår. Og det finder man ikke i dyreriet. Næh, de vil se, at energierne går ubrudt igennem. Lovene er perfekte. Arternes opretholdelse er sikret, og den skæbne, den sum af lidelse, som danner forudsætningen for menneskelig tilblivelse, den er sikret. Men går vi frem til andet akt i selve det jordiske menneskes verden, så ser vi stadigvæk instinktet være den enorme faktor. Og vi ser, at ud af den meget lidelse, den meget gråd, meget nedslagtning på krigens frygtelige områder, har ført til udviklingen af en meget stærk følelse. Og vi ser bagom disse to kræfter, instinktet og følelse, en gryende intelligens vibrerer fjernt i horisonten. Men mennesket er endnu et bundt af instinkt og et bundt af følelser. Og en sådan verden, den er meget stærkere, end man forestiller sig. For mennesket, som har instinkt og primitiv følelse, har en evne, de og jeg ikke har, og som sikrer disse menneskers liv. Disse mennesker kan tro fuldkommen blindt, autoritativt. Og vi ser, hvordan denne blinde tros nådegave skabte i dette samfund noget, som ikke eksisterer i den velmagt, hvor de og jeg lever. Skabte en moral, som virkede som en åndelig gangkurv for det endnu åndeligt, skal vi sige, meget spæde væsen. Alle disse opsatte dogmer og påbud bevæger sig i hvilken religiøs form det end er, øst eller vest, nord eller syd. Overalt finder de taburegler, overalt finder de, det må du, og det må du ikke. Og gør du dette, der er det døden. De ser, hvordan man brændte mennesker på bål, som handlede imod disse påbud, som nægtede at adlyde dem. Og man ved fra primitive samfund, hvordan tabureglerne der har kostet overtræderne deres liv. Det er meget vigtigt, at man ved dette, for vi møder det samme hos det lille barn stadigvæk. Der er ingen lille dreng og ingen lille pige, der er virkelig lykkelig, hvis det ikke ved, hvad det må, og især, hvad det ikke må. Børn elsker orden i deres tilværelse. Børn ønsker at få at vide, hvor vejen går. Og her er der tale om en menneskehed på et meget barnligt trin. Vi ser, hvordan disse mennesker, de kunne tro. Vi ser deres ceremonier, og vi ser, hvordan meget kloge, delvis kosmisk bevidste mennesker udformede dette livsmønster på en sådan måde, at der blev størst mulig sikkerhed for flertallet. Det gælder i dag stadigvæk. Over hele jorden kan man møde mennesker, som lever under disse åndelige sikkerhedssystemer, som tror, at når de gør sådan og sådan, når de offrer sådan og sådan, og når de bare gør disse ting rigtigt, at så kommer de i den for dem bestemte himmel. Det findes i vores samfund, det findes overalt, hvor de jagttager menneskelivet, for menneskeheden er som en pyramide, eller som et isbjerg. Det er kun en lille bitte top, der i øjeblikket rager op over junglens frodende hav. De må gøre dem klart, at det store flertal af mennesker stadig lever inden for det uintellektuelle livs områder, stadig er behersket mere eller mindre instinkter, og at de intellektuelle kræfter først er under udvikling i vort århundrede, under udvikling for alvor. Men så ser vi netop, at inden for denne anden akt, der ser vi menneskene udvikle sig frem fra hulebeboerens stadium til de vældige katedraler. Vi ser strålende templer, moskéer, vældig skønne kirkebygninger rejse sig overalt på jorden. Mennesket måtte have et sted, hvor det kunne søge hen, hvor det kunne møde sin Gud, denne nye Gud, som krævede så meget af det. Og vi ser, hvordan udviklingen fører frem,
og vi ser, hvordan disse store kosmiske grundtanker, nemlig humanismens grundtanker, hvordan de langsomt overgår til at blive det politiske liv, og så når vi mellemagten, hvor vi selv befinder os. Denne mellemagt ser vi nu tilbage over en lang blodig vandring. Krig på den ene side, men også ordnet religiøst liv på den anden side. Helt fra første akt, døden på ærens magt, gamle mennesker kaster sig over deres svær, for hvis ikke de dør ved sværet, kommer de ikke til Valhall, de kommer i stedet til hel, det mørke sted. Vi ser inden for det andet akts område, hvordan mennesker lader sig brænde, pine, korsfeste, for at komme til den himmel, som de følte var den, de var på vej imod. Og så når vi nu en verden uden Gud, uden moral, uden himmel, uden noget som helst. Vi er nu i mellemagten, vi er i de intellektuelle sfære. Vi er nu nået derhen, hvor strålerne, som svagt vibrerede i horisonten, intelligensens nye energier, de bruser frem over kloden som en vældig flod. Og vi ser, at denne flod har skyllet de gamle idealer bort fra menneskesamfundet. Vi ser i dag en verden uden Gud og uden moral. Vi ser en verden i uro, en verden i opbrud, en verden, som ikke ejer noget som helst af den tryghed, de andre samfund dog kendte i deres sikre overbevisning om, at deres liv fulgte en mening, og der var et liv efter døden. Denne intellektuelle verden, som vi har nu, er ejendommeligt derved, at den i sig selv lever på det, som slægterne før drømte. Slægterne før kendte kun det faste stof, det flydende stof og det luftformige stof. Men så længe man kun kendte det, så kunne man dog tro på en åndelig verdens eksistens. I dag, hvor vi kender tilværelsens fjerde energiform, den stråleformige materie, i dag, hvor vi ved, at intet er fast, at denne talerstol i sig selv er et virvlende hav af bevægelse, af kloder og mælkevejssystemer, at intet som helst af det, vi ser fysisk overhovedet, er det, det ser ud til at være, men at alle former, ja, alt hvad vi overhovedet møder, i sin dybeste analyse, er elektriske energikombinationer. I denne verden har man mistet det, som fortidens mennesker havde. Vi er nået til en verden, hvor vi ikke kan se det, den lille kattekilling kan se. Ikke kan se det, den lille fugl kan se. Fuglen er bange for bevægelsen. Går der, ser de en lille kattekilling, og den ser et vissen blad. De ser med det samme, og så springer den. Hvad er det, der de ser? Hvad er den store forskel mellem den tids liv og vores tids liv? Det er den, at begrebet bevægelse er udtryk for selve livets højeste kendemærke. Nu lever vi i en verden, hvor vi ved, at alt er bevægelse, men vi er nået dertil, hvor vi rent intellektuelt tror, at bevægelse kan opleve bevægelse. Vi tror virkelig, at et bilhjul i fart kan opleve et andet bilhjul i fart. Vi har midt i al vores klogskab bort elimineret det eneste, som er værdi inden for bevægelsernes verden, nemlig den, der oplever bevægelsen. Den, der oplever bevægelsen, har vi ophævet. Han eksisterer ikke. Vi har bygget op en forestilling om, at vi alle er skabte foretagelser, arv, miljø, gener, kromosomer osv., og videnskaben vil formentlig trænge endnu længere ned og stadigvæk tro, at nu kan de skabe liv. De vil vide en dag, at det eneste, de kan skabe, er betingelse for liv. Livet selv er tilværelsens faste punkt. Livet selv, det er dem og mig. Livet selv er noget andet end bevægelse. Livet
er det oplevende noget bagom bevægelsen, nemlig bevægelsens iscenesætter, energiernes ophav, den, som skaber livet. Og det er dem, og det er mig. Ingen har nogensinde set hverken dem eller mig, og ingen kommer nogensinde til at se os. Vi er noget, der er hævet over bevægelse. Vi er i vores allerinderste væsen fuldkommen usynlige. Os kan man kun møde igennem den måde, vi ytrer os på. Man kan gætte sig til, hvad vi tænker. Og her står vi jo netop ved det mest tragiske i mellemaktens livsoplevelse. Nemlig dette, at så angste er mennesket for hinanden, at de bruger langt den meste kraft, de besidder, til at skjule sig selv med. Tænk de blot på, hvilken energi det kræver at holde øje med sit eget ansigt hele dagen igen. Man møder en, der har man den maske på. Man møder en anden. Det er ikke så mange mennesker, der har den samme maske på, når de siger farvel til konen, som den de har, når de møder chefen. Utallige mennesker skifter masker uafbrudt mellem klokken 7 og 9 om morgenen. De kan bare gå en tur på Københavns gader. Og de vil se det. Ser de? Vores reaktioner er afhængige af hvad? Af den kærlighedsmoral, der blev forkyndt i anden akt? Nej. Vores reaktioner er afhængige af junglemoralen. Vores reaktioner er afhængige af angsten for den og den og den og den. Hos nogen vil vi opnå noget, og der har vi specielle masker. Andre foragter vi, der har vi specielle masker. Hele tiden skifter dette selvsamme spil inden for dette lille område. Om de kunne se trådene fra dette Mester Jagel teater, så ville de se, at de alle gik tilbage til et bestemt punkt, nemlig dem selv. Det er dem, der trækker i disse tråde. Og livet ville være en eneste kæmpemæssig tragedie, om livet bare var livet i mellemagten. Men det er her, vi står i en ubetalelig gæld til Martinus for, hvad han har lært os, og for et udtryk, han har skabt. Nemlig den højintellektuelle verden. Martinus viser visionært en tredje akt. En akt, for hvilken tæppet kan gå hvilket som helst døgn fra nu af og frem til århundredeskiftet. Vi lever i dødens århundrede. Vi lever i en verden, hvor kampen i menneskets sjæl nu har nået en intensitet, som aldrig nogensinde før. Drømmen om humanismen er nu så materialiseret, at vi ser de første spæde spor af en kommende verdens regering. Vi ser de enkelte primitive stammer, disse nebulose punkter, hvordan de er fortættede i nationer. Nationernes moral er stadig stenalderfolkets moral. Troen på, at den som har det største, det stærkeste, det sikreste, ikke angrebsvåben, for vi er blevet for noble, nej, det sikreste forsvarsmiddel, at denne nation er sikker. Samtidig ved vi alle bagom det hele, at der er ingen sikkerhed mod de våben, som ligger skjulte i bokse rundt omkring. Disse våben, hvis hemmelige vandringer fra punkt til punkt, ingen af os kender, vi alle må leve uvidende om. Vi ved bare, at et skib, pænt, uanseligt måske, kan glide ind i Københavns havn og i mørket lægge et æg i bunden af havnen med en lille motor og hastigt sejle ud og være fjernt fra København, fjernt fra Danmark, når denne bombe eksploderer
og så ved vi, at der er intet liv helt ned til midt på Sjælland. Dette ved vi, for det er en iskold praktisk realitet i dag. Disse bomber kan blive lagt i en hvilket som helst havn jorden over. De er ikke. Om de bliver lagt, får man vel sige, held den. Det til at spørge, hvem der lagde. Men de vil netop se, det er det, vi oplever nu. Vi oplever ikke en menneskeverden. Vi oplever en forlængelse af de kræfter, der bar det egentlige dyrerige, bar mennesket igennem første og anden akt. Det er dyrets tænder og klø. Det er dyrets mentalitet. Det er magtmoralen, som i vort århundrede folder sin blodrøde blomst ud. Den har været undervejs hele tiden, næret af vort hjerteblod, næret af vore forestillinger, næret af vor vrede imod dem, vi gav navnet vor næste. Hver eneste vrede i et menneske er som en del af disse bomber, er som en del af denne grufulde vækst, som er vokset op igennem samfundet og i dag eksisterer som en realitet og som en dag vil eksplodere. Verden er en dag. Vi har i dag så meget følelse, så meget intelligens, at vi kunne forme den skønneste af alle verdener. Men alligevel, når vi undersøger forholdet mellem instinkt, eksplosion, følelse og intelligens, så ser vi, og vi ved, at dette er sandt, for vi kender vort eget hjerte, så ved vi, at der er et stort underskud inden for følelseslivets områder. Og dette underskud kan ikke udlignes teknisk. Ved hjælp af vores forældres midler eller vores egne evner, der er det lettere end nogensinde for de unge at komme til at studere, kan man udvikle intelligensen, men man kan ikke udvikle følelsen. Følelsen er en faktor i det enkelte menneskets mentalitet, som kun udløses igennem selvoplevet smerte og lidelse. Tårerne er den eneste væske, som formår at gøre de arktiske kuldeområder i vores sjæl levende, tø dem op og gøre dem reaktionsdygtige, fører os frem til den selektivitet, den følsomhed over for andres lidelser, der virker som en indikator, som en igangsætter i vores sjæl til at hjælpe andre mennesker. Men denne følelse er kun, som jeg sagde, hos den lille top, der på isbjerget rager op over det frådende hav. Kun der er denne følelse fremme. Men den er der, og den spiller år for år en større og større rolle. For den har en opgave. Den har den opgave at udforme de planer, som skal forme den verden, der følger efter det, man har givet navnet Ragnarok. Nu er dette ingen dommedagsprædiken. For mig er det en nøgtern analyse, en nøgtern vision af det, som er vort liv og vort livs bestemmelse. De og jeg har den lykke at være født i en verden, del af denne klode, hvor disse katastrofer så godt som ingen, jeg vil ikke sige betydning, men ingen indflydelse har. De samfund, i hvilken vi lever, er udbygget i en langt højere grad end samfund andre steder på jorden. Der lever på denne klode i dag utalte millioner af mennesker, som ikke inden for et kort overmål som disse for 50-20 år, vil kunne få den udvikling, der er forudsætningen for at kunne leve i et samfund af så høj en struktur som den, der her er tale om. Og det bliver lyden fra begyndelsen af denne katastrofe, der vil lade tæppet gå for tredje akt. Tredje akt, det er deres og min fremtid. Tredje akt, det er det liv, vi er på vej imod.
og det liv, vi allerede kan skabe her. Tredje akt er det højintellektuelle menneskes liv, eller mennesket, der efter at have mistet den blinde tros nådegave og har passeret de 30 dage i ørkenen, vandret uden Gud, vandret uden mening, på ny er nået frem til at forstå, at Gud eksisterer, alene Gud eksisterer, og at selv det værste mørke kun er kamufleret kærlighed. En tilbageskuen i vort eget liv vil røbe for os, at som mennesker ville vi miste vores kvalitet, om den lidelse, vi har gennemlevet, blev taget fra os. At vi igen stod på bar bund, alle de tårer, vi havde grædt, at dem havde vi ikke grædt. Der ville vi opleve en verden, hvor vi igen stod som de andre. Men vi står ikke som de andre mere. Vi står nu i en verden, hvor Gud dag for dag erobrer større og større terræn i vores sjæl. Vi begynder virkelig at fatte sandheden bag ordene om, at vi kom nøgne, vi skal gå nøgne. Der er i livet kun Gud og os. Der er kun disse to væsener, Guden og Guds søn, og det er med ham, vi taler hele tiden. Derfor var Jesus størst, for han var det første menneske, som formede sætningen: Fader, Fader vor, du som er i himlene. Han var den første, der viste os dette kosmiske forældreprincip, og derigennem åbnede den smalle dør, igennem hvilken vi kan vandre til en højere erkendelse. Og denne højere erkendelse, den ytrer sig deres og min sjæl derved, at vi kan ikke som de andre bare slå os til ro med at leve vort eget liv. Det ville være så let, netop i en velfærdsstat, bare at skaffe sig en indkomst og sætte sig hen og sige, de andre, de kommer ikke mig ved. Men ser de for eksempel på en Dag Hammarskjöld, så vil de der se et menneske i den store nye kosmiske impulstjeneste. Rastløst, uroligt, angst for menneskeheden, villig til at slagte sig selv for at forhindre katastrofer, jo han igennem rummet fra land til land, men aldrig uden Gud. Aldrig nogensinde uden den eneste tanke, jeg er her for at tjene. Og sådan som han, er der i dag ikke 10.000'er, nej, der er 100.000'er af mennesker. Og det er disse 100.000'er, der udgør det kommende, rigtige menneskerigets første søjler i en ny tid. Disse mennesker lever midt i junglen, den fremtid, som junglen selv er på vej imod. Der er en stor dag i et hvert menneskes liv. Nu ved de, at i dag konfirmeres mange. Mange gør os voksne i dag. Det er smukt, og jeg under dem det alt sammen. Men det har næsten intet med virkelighedens verden gør. Den sande konfirmation, den fejrer mennesket for sig selv. Det er en ensom fest, det er en svær fest, men det er ligefuldt den største dag i et menneskes liv. Nemlig den dag, hvor det inde i sig selv klart erkender, at det i alt er sin egen skæbnes ophav. At det i alt selv er årsag til det, som livet lader det opleve. For den dag, mennesket oplever det, der sker der noget nyt. Det går ondt, når man ikke længere kan sige, det var hans skyld og hendes skyld og den skyld og den skyld. Det var alligevel lidt bekvemmere. Man gik hjem og havde det ligesom lidt mere roligt med sig selv, når man var dødsens overbevist om, at man var absolut uskyldig i det, man var kommet ud for. Når man nu vender sig til i alt at være den skyldige, bliver billedet noget anderledes.
En ny evne vokser frem. Det skal denne oplevelse nok afstedkomme, og det er ydmygheden. Et menneske, jeg sætter overordentlig højt. Et af de nobleste mennesker, jeg har mødt. Blev en dag grebet af ængstelse for en sygdom, som truede. Og jeg spurgte hende, du er bange. Og hun svarede, ja, jeg er bange. For, og det er dette, jeg syntes var det mest noble, jeg har ingen større tillid til min egen skæbne. Dette var et menneske, som er dybt inde i Martinus' verdensbillede. Men netop i dette klart at erkende, at man ikke har større tillid til sin egen skæbne, ligger noget meget stort. Og der går en lige linje fra en sådan udtalelse tilbage til Kristus' meget berømte ord, hvor som synes at stå, se vel til, han ikke falder. Vi står alle meget svagt, når vi tænker på, hvor vi kommer fra. Bag os ligger et hav af mord og drab, forfølgelse, lemlæstelse. En verden, hvor vi handlede imod lovene, og fordi vi pludselig ser et vældigt lys tone frem, og søger at indrette vort lys efter dette liv, vort liv efter dette lys, at det jo ikke ens betydende med, at sikkerheden øjeblikkeligt er over os. Men der er en ting, som er uhyre betydningsfuld, når man sammenligner mennesket, som er vågent, begyndt at se klart, og mennesket, som stadig lever i den anden verden. Og det er dette, at inden for første akts og anden akts område, har det store flertal af menneskene kun været indstillet på én eneste ting, at planlægge dette ene liv. Kun dette ene liv. Nu derimod, det voksne menneske, det planlægger for evigheden. Det har sit næste liv allerede nu i sine tanker. Det ønsker ansigt til ansigt med Gud, at alt hvad det ejer er evner, alt hvad det ejer er livskraft, at det må blive taget i en højere verdens tjeneste. Ser de? Vi er så små. Ingen af os har større chancer for at hjælpe menneskehed. Men vi er alle anbragt i omgivelser, som har os behov. Omgivelser, som har brug for os, og omgivelser, for hvem vi kan betyde meget. Der har Gud givet os en glimrende træningsplads. Ja, jeg vil endda sige det sådan, at i al almindelighed, efter det kendskab, jeg har fået til jordmenneskelig familieliv igennem mine uendelig mange samtaler med mennesker, forekommer det mig, at familielivet synes at være et af de ret hårde træningsområder, der eksisterer i livet. Det synes mig, som om familiemennesker har en rettighed, som andre mennesker ikke har. Når andre mennesker siger ens sandheder, så er det som regel dog. Familien foretrækker inden for sandhedsområdet at anvende striptidsprincippet. Det er altid den helt nøgne sandhed, menneskerne de giver hinanden. Men stillet over for den verden, vi går i møde, og netop med henblik på det, jeg her sagde, vil jeg alligevel gerne sige til dem, at dette, at ønske at hjælpe, ikke bare ud fra en tåget følelse, men ud fra et brændende ønske, spiller en meget stor rolle i deres liv umiddelbart efter døden. Og bygger man i sin bevidsthed ønsket om at hjælpe andre, der bliver livet efter døden umådeligt rigt. For der har man allerede den første begyndende talentkerne til det, som skaber det jublende liv efter døden, hvor netop der er et umådeligt udstrakt område, som alene hviler på hjælp. Hjælp til dem, der går over. Hjælp i den første sfære til at orientere mennesker. Altså hjælp til de sjæle,
som er i forvaring, er i vildelse, er meget svært stille. Derfor vil de komme til at opleve, at regner dette ønske i deres sjæl, så vil alt, hvad der er i den af viden efter døden, blive taget i brug. Vender vi os nu imod denne nye verden, som vi er på vej imod, så vil jeg lige til slut fortælle dem, at denne verdens grundtanker allerede nu folder sig ud i vor verden, og at disse grundtanker kan være farlige. Vi ser en verden bag os, hvor den nationale idé bar alting. Vi ser en verden foran os, hvor ikke alene den internationale idé, men den universelle idé skal bære hele menneskeheden. Derfor vil de se, at mange mennesker, som levede under, i første og anden akt, levede under tyranniet af feminin og maskulin logik, fordi de var mænd og kvinder, nu kommer ind i en ny verden, hvor en helt ny form for tænkemåde vil læse korrektur på alle de forestillinger, der bar dem i denne jungle, nemlig den menneskelige logik. De vil se, at vi er på vej imod en verden med et helt nyt livsfundament. Et verden, hvor menneskene ikke længere vil spise kød for at leve, ikke vil dræbe for at leve. Og det sker da, at mennesker i denne verden her bliver grebet af disse nye tanker, den internationale idé, den vegetariske idé, og så videre, og så videre. Disse store idéer, som er humanismens inderste væsen, at de da prøver at plukke strålerne ud fra den kosmiske sol, som langsomt stiger op over horisonten. Man kan plukke den vegetariske tanke ud som en solstråle, men man glemmer i det øjeblik, man gør det, at så har den mistet kontakten med den varme kilde, man tog den fra, og resultatet bliver fanatisme. Det samme sker, hvis man gør det ved den internationale idé. Det samme sker inden for alle områder, hvor mennesker plukker disse store nye tanker ud af deres kosmiske helhed. Det er mig så uendelig ligegyldigt, hvad mennesker spiser. Bare jeg må få lov til at spise den mad, jeg selv holder af. Jeg kæmper i alle mine foredrag for at føre dem ud af det dræbende principsområde og ind i det livgivende principsområde. Men jeg elsker Martinus, fordi han havde mod til over for en meget stor forsamling at sige, at han foretrak at være sammen med en varmhjertet, tolerant kødspiser frem for en fanatisk vegetar. Og jeg spurgte ham bagefter, hvorfor han sagde det, og han svarede mig: det tager mange flere liv at blive varmhjertet og tolerant, end det tager at holde op med at spise kød. Mennesker kan storme himlen lige en Ikaros, og de vil opleve, at vingerne var sat på med voks, og de styrter i dybden. Dette siger jeg ikke for, at de skal fortsætte med at leve forkert, men tror jeg slet ikke, at de spiser kød. Men på den anden side, det væsentligste for mig er ikke, hvad de spiser. Det væsentligste er, at de er på vej. Det væsentligste er, at der inde i deres sjæl opbygges den første forståelse af et nyt liv. Forstår de? En dag vil enhver ting i os modne. Og når tingene modner, ja, så falder de bort af sig selv. Mellem træet, mellem det sure æble og træet, er der en hård binding. Og prøver man at plukke et umodent æble af, får man ofte den halve af grenen med. For træet holder fast ved sine børn. Og bider man i et sådan nævle, ja, så ser ansigtet jo ikke alt for spændende ud. Men på et givet tidspunkt opstår der en sympatisk uvilje. Det lyder som et paradoks. Men der opstår en sympatisk uvilje mellem æblet og træet. Nemlig når det er modent, og det mindste vindpust, og æblet falder. Og en skønne dag opdager mange mennesker, jamen det er jo længe siden jeg har spist kød. De er næsten sig selv uafvidende, gået uden om det. Har ingen lyst til det, smager dem ikke.
De gør sig ikke altid klart hvorfor, men de er vokset fra det. Og sådan vokser vi fra alle vore unåder. Men hver den, som forsøger at gå foran forsynet, hver den, der vil gøre Abraham rig, vil opleve at forsyne. Fordi det er livet, har magten og altid nok skal vide og putte os bagom og bringe os på plads igen. Angsten i forhold til mit eget arbejde har altid været den, at mennesker skulle misforstå det. At mennesker igennem mødet med disse stærkt vibrerende tankearter, denne vældige stråle materie, at de da skulle opfatte tingene forkert og blive fanatikere, blive mærkelige, for en fanatiker er mærkelig. Det er en person, som ikke spreder lys og varme omkring sig, lige gyldt, hvor meget ret han har. For normalt har han jo ret. Der er bare en skrigende disharmoni mellem hans retfærdighed og hans væremåde. Væremåden er det centrale. At være blide som duer og listige som slanger. Det er selve forudsætningen for at leve i denne verden og bringe det rigtige menneskerige frem til en normal og skøn fødsel. Tak for i dag.